Ribe er ikke bare en by. Ribe er, hvor det hele startede. Ribe er Danmarks ældste by. Autentisk og levende. Og Victor, klokken er slagen 11. Ribe byder på masser af lækre smagsoplevelser. Blandt andet har vi en af Danmarks bedste vafler. Og friskbrygget kaffe. Og når sulten melder sig, et lækkert måltid i de smukkeste omgivelser. Og vi har ikke bare butikker. Ribe er fyldt med sjove, anderledes og hyggelige butikker, der gør din oplevelse nærværende og intens. Hos os er det ikke bare personale. Nej, derimod så er det repenser, der sikrer, at du får den helt rigtige shoppingoplevelse. Ribes museer er i verdensklasse. Med spændende historie og stor underholdningsværdi. Blandt andet om vikingerne, der du på togt. Så næste gang, der er nogen, der spørger, om du bare skal til Ribe, så kan du roligt sige, det er lige præcis det, jeg skal. For Ribe er både smuk, spændende og hyggelig, og så har vi faktisk en historie i særklasse. Ribe er bare unik.